Teltet kogte, og publikum var mere end klar til at feste med Emil Stabil, da han spillede på P3-scenen i går. Publikum er klar til Emil. Er han klar til os? Det skal være fucking godt. Det skal fucking blæse os ud af Skanderborg. Emil Stabil havde også satset alt for at give publikum et brag af en fest. Vi har smidt alle de kroner, de har givet os fra Smukfest på sceneshow, så det bliver sygt. Jeg har vanvittige gæster med. Jeg har mig selv på scenen. Det bliver fucking godt. Det bliver fucking legendarisk. Og I skal se frem til det. Vi har taget kanoner med. Der var særligt én ting, Emil så frem til. Jeg glæder mig til at høre folk skrue med på alle mine sange. Jeg glæder mig til at mødes med mine fans. Jeg elsker dem. Og publikum elskede også Emil, da superhittet bragede ud af højtalerne. Det var fucking sindssygt.